hvis man havde en lejlighed indrettet sådan her. Det er bare sådan virkelig ueffektivt, ikke? Hvorfor står der sandaler derovre egentlig? Nå, vi kommer frem. Vi er fået vores værelse. Her, to dobbeltsenge, sådan ryg mod ryg. Det er sådan... Det er faktisk fint. Jeg regner faktisk med, at det var en enkelt seng og en dobbeltseng, så det er faktisk bedre end forventet. Jeg lugter altså lidt af et død menneske herinde. Ja, det gør ikke noget. Det er en del af charmen. Der lugter, at man har prøvet at skjule et dødt menneske. Ja. Vi kan lige prøve at vise jer gangen ned. Jeg kan slet ikke engang gå forbi. Ja, ja, det er ikke for klaustrofobiske. Så vi skal ind i fine dining. Meget mærkeligt sted, der er restauranter. Det er sådan noget med, så er der en elevator, og så er der restauranter på 6 etager. Og vi er så blevet sendt øverst, men det var rimelig dyrt. Så vi er gået ned selv på nummer 3, og det var sådan rimelig billigt og så rimelig lækkert ud, så... Hun stillede så også spørgsmålstegn til, om vi var blevet sendt herop af servitrisen med mig. Så sagde jeg bare ja. Og så kiggede hun også lidt mærkeligt på os, og så kommer jeg ind, så er der ingen andre udlændinge overhovedet. Jeg tror, det er en hidden gem, det her. Det var en lidt sær oplevelse. Elevatorerne herinde, de stinker af tis. Prøv at overveje, hvor meget den egentlig lugter af tis. Rigtig meget. Da vi lige gik forbi tidligere, så var der en monsterlang kø ved den her lille bod. De laver bare sådan nogle buns, nogle boller. Det koster 5 kroner per stykke, så vi tænkte bare sådan, hey, vi køber lige et par stykker, og så bare lige prøve at smage dem, og så bare lige se, hvad det er for noget. Det er bare en bolle med lidt vaniljekræm. Men folk går helt amok over den. Ja? Nej, det smager jo også fint nok, ja. Mm. Ja. Den smager så meget godt, den her. Mm. Og den er så meget bedre. King Ruti, han får sgu en 7 ud af 10 cirka, deromkring. Good morning! Nå, vi skal ned hen om morgenen, og så skal jeg klippes. Og jeg har glædt mig til at blive klippet i flere måneder, mand. Så det er helt utroligt. Mit hår er også fucking langt. Hvad skal du være? Der kommer meget sted. Så har hun lige siddet og spist der i går. Skal du ikke give mig mørtelbakke? Står Rain og danser lidt. Der ligger bare sådan et tempel midt ude på søen derude. Vi har lige spurgt en bro, så vi kan komme derud. Det tror jeg lige, vi skal. Skal vi lige have taget nogle billeder til Instagram? I kan følge os ned under. Der er link. Nå, men vi står foran templet, så vi kommer ind i en Gok-tempel. Og det er faktisk rigtig flot, det ligger på sådan en ø ude for sig selv. Som man kan se, så er det også ude omkring storbyen. Og det blev opført til ære for en general, som var med til at vinde over Mongoliet i 1300-tallet. Står han lige og tager billeder af sig selv. Det skal man altid. Det er sådan lige sådan en tur. Så vender du lige kameraet om og tager billeder af dig selv. Vender kameraet om igen og så tager billeder af dem. Så når de swiper igennem, så kan de se billeder af dem. Og så lige pludselig, så er det billede af... Kommer der tog, eller? Der kommer tog nu. Kommer der tog? Se, nu kommer toget. Fuck, det kommer altså tæt på, synes jeg. Jeg troede bare, det var sådan... Jeg tænker også bare, at det går sådan her til i højden. Ja. Det er sådan en rigtig tog, jo. Nå, men vi er lige over i en park, og så ligger der en køreskole lige herovre. De er i hvert fald i gang med at tage noget kørekort, kan jeg se. Så hvis de kører lige så dårligt, som de gør ude i trafikken, så skal de nok klare det. Så har man lige en statue af Vladimir Lenin. Jeg er rigtig tvivl om, det er kommunister. Nå, vi står ude foran tangen. Skal jeg lige se, om jeg siger det rigtigt? Står det her? Huang Dan Tang Long. Tang Long Tempel. Det er faktisk et ret specielt tempel. Det er selve centret, der er sådan en citadel, som er blevet optaget på UNESCO's World Heritage liste. Og det var faktisk engang bymidten
af det, som i dag er Hanoi. Og blev bygget for lidt over 1000 år siden. I 1011 blev det bygget færdigt. Sådan den midterste del af citadellet derinde. Og så er der en drage der. Ej, ring! Det er når der er aftensmad, ikke? Så ringer man lige med klokken, og så samles hele landsbyen. Kommer de bare løbende? Det er sådan to drager der er en på den anden side også over. Det er noget, der hedder Dragon Steps, og det er noget af det sidste, der er tilbage fra midten af templet her. Som var noget af det allerhelligste, der var herinde. Der skulle være speciel energi her. Det er altså bare pap. Det er ikke et tempel. Ja, de har sat et eller andet pap om bagved. Det må være et eller andet, fordi at der har været noget tempelagtigt i forhold til det. Men det var blevet ødelagt engang i 1800-tallet. Det er en kasse. Brasse, bal, er det B? Hvad skal vi skrive? Tidsmand. Nu får jeg to M'er ind. Altså to N'er. Tidsmand. De her jeeps her, de var til de øverste generaler, som de skulle køre i, når de skulle have møder i de her bygninger her. Den er faktisk meget stilren. Det er der bare sådan et dramatisk ulv midt på gaden. Fuck, den er stor, mand. Fucking hund, det der. Ja, det er en hund. Hvad fanden gør vi nu? Se, der er et eller andet sted, hvor man kan komme over, vel? Så blev vi lige hjulpet over en vietnamesisk familie her. Det her tempel, det startede med at blive opført i 500-tallet, midten af 500-tallet. Hvilket vil sige, at det altså er over 1500 år gammel. Den her bygning, vi ser bag os, den er lavet i midten af 1600-tallet. Og lige en sjov fact, i en af de her, eller i de her Buddha-figurer, så er der altså nogle hagekors. Nu til bare at tage hånden op, og så begynder at gå ud. Så man krydser vejen bare. Man skal bare lige make way. Eller... Ja, det er faktisk sådan, som de går og hejler. Det er rigtig hæk for os. Er et museum for Vietnams tidligere præsident, eller Nordvietnams tidligere præsident, og stifter af det kommunistiske parti, som har styret nu. Ho Chi Minh, som ligger begravet derinde, faktisk. Og det gør de meget ud af. Meget, meget, meget ud af. Jeg skulle ikke kigge på min telefon, men jeg var helt fucked. I morgen tidlig, så skal vi med bussen. Så skal vi fra Hanoi til Ha Giang, nordlig Vietnam. For at vi skal til den her loop her, hvor vi skal køre på knallert i 3 dage. 4 dage. 4 dage. Og det bliver altså bare så fedt at se en rigsmark. Yes, så ja, vi wrap up i Hanoi efter ja, et døgn næsten kun. Men vi har været rundt og se en del i dag, så... Ja, faktisk næsten hele top 10-listen inde på Google, så det er jo perfekt. Så nu er det bare videre i morgen tid kl. 8 med en bus, der tager næsten 7 timer.